It's an honor. Whatever happens, stick together. At my signal, unleash Teknisk bedre, velfunderet, hurtigere, bedre pasningsspil. Juan Albin sender den her ud til OB indkast. Og så kommer Mathias Lindstrøm måske frem til en afslutning der. Der får han bestemt heller ikke ramt på den. 3 minutter har de tilbage, OB'erne. Nej, man kan sige, at Mathias Lindstrøm kommer alligevel ind med det der drev, ikke? Han har den aflevering, han har den her afslutning. Han gør alligevel en lille forskel, synes jeg, når han kommer ind her. For sent til at vende kampen og så videre, men jeg synes alligevel, at han har det initiativ, der skal til. Den friskhed, der skal til, ikke mindst. Så blokerer det af Lukas Ligt. Lindstrøm. God til at genere nordjyderne, når den sidste farlige aflevering skal komme, som her også Johansson. Prøver han igen. Mathias Lindstrøm. Rade Prica kommer op. Fint. Det er smart lavet af Nobile. Og hvad så denne gang er trøjen er der. Og så er der 1,5 minut tilbage. Rade Prica naturligvis mand med hovedstødet. Og så kan det altså nok være, at den skal sendes hurtigt op igen. De sidste 1,5 minut. Men det er så første gang, de kommer til baglinjen, ikke? Og får den slået ind. Der, godt lavet, Nobile. Super godt indlæg. Og der kan de jo ikke matche Prica, vel? Han springer bedre, end de gør. Han er højere, end de er. Men det er bare første gang, vi har fået bolden slået den vej ind. Ellers har Getafe kunne lukke det ned, eller OB har ikke været god nok. Der er han jo fantastisk giftig, Rade Prica. Og der er vinket for offside, inden den bliver sendt frem her. Og så er de travlt nu. Ja, nu bringer det også Augustinusen op, og det er også på høj tid, synes jeg. Han laver jo et kæmpe arbejde ned defensivt, men det er jo defensivt. Nu bringer de også ham op, og jeg tror også, han får lov at blive liggende deroppe nu. Og så er det med at vinde returboldene nu. Måske få gjort den farlig og få den ud over kanten væsentligt, og så komme til indlæg igen. Her, Rade Prica op. Ja, nu bliver det også 20. Hånd til Hjelmø, og så kommer også ud i far. Augustinusen, og når midt bliver med kurs. Nærmest på målstregen. Og Panini over nu. Det er tæt på her for OB'erne. Det kunne være chancen. Allan Olsen forsøger at hælde den ind igen. Han sparker så desværre for kort, men det er stadigvæk på OB i fødder nu. Og der kommer et frispark her, som jo næsten er farligere end et hjørnespark. Du kan slå den ind i rummet nu. De samler dem alle sammen derinde nu, og der er god plads til at løbe på. Og der er mange, der er kælde for Prica også. Og så bliver der flottet for frispark. Begået af Rade Prica, der samtidig overfuser dommer Ritoli der, og så er der advarsel til Prica. Mens det regner ind med fadøl ned fra OB-tilhængerne. Ja, han fløjter frisparket på den der, det bør han egentlig ikke gøre jo. Og det tænder han jo så af på, så naturligvis, eller ikke naturligvis, det gør han jo så, Rade Prica. I min verden forståeligt nok. Så er tiden altså gået for længst. Spørgsmålet er, om ikke der kan tankes nogle sekunder på den her. Ja, det er ærgerligt, der ikke mangler 3-4 minutter. Der er ingen tvivl om, at det vil være et rystet Getafe-hold hver eneste gang bolden nu bliver bragt op. Men det gør den ikke. I stedet for nøjes han altså med et lille bitte minut ekstra, og så slutter det der for